Hej, jeg hedder Isabella. Jeg vil gerne snakke lidt om mængdeberegning, og det kommer til at gå lidt hurtigt der. Jeg vil gerne gøre rede for den her figur her, og spørgsmålet er, at hvis 1 mol af hver af stofferne på vægtskålen, eller der er 1 mol af hver, hvad er massen? Først så vil jeg gerne lige forklare om stofmængden, som vi betegner lille n her. Det fortæller om, hvor mange mol der ligesom er et stof, og 1 mol den indeholder 6,02 gange 1023 formelenheder. Mol er det samme som hvis man siger en snes, som er 20, eller et dusin, som er 12. Man finder stofmængden ved at dividere massen med molarmassen. Molarmassen det angiver, hvor mange gram der er et stof per mol, og man kan finde den ved at dividere massen med stofmængden. Man kan også finde molarmassen selv bagerst i bogen, eller på nettet, via det periodiske system. Der er det tal, som der ligesom er angivet, hvad det atom vejer i units. Fordi at, hvis man har et atom, der vejer 1 unit, præcist, jamen så 1 mol af det atom har, massen 1 gram. Så det vil for eksempel sige, at hydrogen jamen, den vejer 1,008 units, det vil sige, at massen, eller 1 mol af den vejer 1 gram. Så er der så massen, der angiver, hvor mange gram der er et stof, og det er så stofmængden, man ganger med molarmassen. Så er det den densitet, som angiver forholdet mellem stofs masse og volumen, og det fortæller noget om stofs tæthed, og det tidligere blev kaldt for massefylde eller vægtfylde. Og det finder man så ved at dividere massen med volumen. Men anyhow, hvis der er 1 mol af hver af stofferne på vægtskålen, hvad er massen? Nu er vi så heldige, at I lige har sagt 1 mol. Men vi starter med at finde molarmassen, og det gør vi jo som sagt bagerst i bogen. Molarmassen for hydrogenklorid, den er 36,458 eller 46, hvis man runder lidt op. Det er molarmassen, og det er jo selvfølgelig gram per mol, og i og med at der er 1 mol, jamen, så er det det, den vejer i gram. Så der i T'en herhen har molarmassen 28,052, og igen, fordi det er 1 mol, jamen, så er det det, der er vægten. Så det er det, massen er. Så går vi lidt videre til at jeg skal gøre rede for den her figur her, hvor at det er en salt eller en ionforbindelse, der ligesom opløses i vand. Så skal man snakke lidt om, stofmængdekoncentrationen og formel koncentration og aktuel koncentration. Formel koncentration, det er ligesom det, du propper ned i vandet. Den aktuelle koncentration, det er så den, man kan finde ud af bagefter. Og det er fordi, der er mange stoffer, der ligesom omdannes, når de opløses. For eksempel ammoniak, når den bliver hældt ned i vand, jamen, så bliver der også lavet noget aminium-ion. Så derfor er at den formelle koncentration af ammoniak, du putter ned i vandet, det er ikke den aktuelle koncentration, fordi der også lige pludselig er nogle aminium-ioner nede i. Og det er en ret og formlen man kan finde for at finde den aktuelle koncentration, det er ved at man dividerer den aktuelle stofmængde med volumen. Ja, ved du hvad, det var det. Tak skal I have.